Okay, status lige nu. Vi har lige hørt en spætte. Ja. Vi befinder os ved lejre. Det kommer igen. Hørte I spætten? Det gjorde vi. Okay, Christine, hvor befinder vi os? Vi er i Kornerup Å, tror jeg. Vi er i den, næsten. I hvert fald lige om lidt. Vi ved den. Ja. Tæt på. Og her bagved kan I se meget, der er nogle køer. Tror vi måske på et tidspunkt. Meget idyllisk landskab. Vi skal fange dyr Ja. og måle iltindhold. Og Christine har faktisk allerede fanget En lille tangloppe, tror jeg. en tangloppe. Der er ikke Så er der nogen mad til i tegn. aften. Er det? Det er faktisk tegn. Ja, hvad er jeres forventninger til det her? At vi fanger den store fisk, vi lige har set før. Eller der var faktisk 2. Kæmpe fisk. Ja, vi prøver at redde åen. Super. Vi vender tilbage. Godt tak. God arbejdslyst. Tak. Åen eller vandløbet adskiller sig fra så mange andre økosystemer ved, at ilt bevæger sig 10.000 gange langsommere i vand end i atmosfærisk luft. Da både planter og dyr respirerer dag ud og dag ind, bliver ilttilførslen en vigtig abiotisk faktor. Da vandet i åen optager ilt fra den atmosfæriske luft, bliver strømhastighed, omrøring, vanddybde og temperatur vigtige abiotiske faktorer. Jo større omrøring og turbulens en å er præget af, des mere reelt iltning finder sig sted. Samtidig vil alle biokemiske processer, som respiration, speedes op ved højere temperaturer, og der kan rent fysisk opløses mere ilt i koldt vand end i varmt vand. Derudover spiller mængden af fotosyntetiserende planter en stor rolle for ilten i vandet. Om dagen overstiger produktionen af ilt planternes konstante respiration, og der opnås herved en døgnrytme i åen. Om dagen er der meget ilt, mens der er mindre ilt om natten. Samspillet mellem dødt og organisk materiale og nedbrydere er en følsom og iltforbrugende biotisk faktor. Jo mere dødt materiale der er at nedbryde, des mere ilt vil nedbryderne bruge. Okay, Christine, hvad laver du nu? Lige nu er vi ved at finde sten og grene her fra Kornerup Å, som vi skal undersøge. Og Hvad så, er det, vi skal undersøge? Jamen, vi skal finde ud af, hvad for nogle dyr vi har, og hvordan vandets tilstand vi er lige nu. Så vi kan redde den. Så vi kan finde ud af, om det er en god å. Så vi kan redde den. Ja, den er måske forurenet. Jeg tror, vi har godt med grene her. Jeg interviewer lige åen. Det lyder godt. Vi vender tilbage. Lige at se her. Vi har bestemt faunaklassen ud fra, hvor mange dyregrupper vi fandt i Kornerup Å. Den var 6, og dermed er forureningsgraden 1-2. Åen er altså meget ren. Vi har målt vandtemperaturen ved overfladen til at være 11,2 grader Celsius og ved bunden 9,9 grader. Iltindholdet i åen er ved overfladen 12,1 mg per liter og 14,2 mg per liter. pH-værdien i åen er 6,9. Vi fandt mange døgnfluelarver, vårfluelarver, tanglopper og igler. De gode iltforhold hænger sammen med de mange dyregrupper. Slørvingenymfer optager ilt gennem huden, hvilket kræver meget ilt i vandet. Vi fandt slørvingenymfer, og det understøtter vores iltmålinger og vores bestemmelse af forureningsgraden. Hvis der var dårlige iltforhold i åen, ville renvandsindikatorer som slørvingenymferne mangle i åen. Hernede. Små. Så vi kan have bagt til det. Bum, den er stor, den her. Og den er også sådan lidt død i det, tror jeg. Ej, den ser rimelig levende ud. Gør den ikke? Den er nok bare lidt død. Okay, vi skal tage den her. Prøv det. Månden til den nu. Vi må have den ned i vandet. Sådan. Ej, det blev han glad for. Nå. Hvor er han til? Er det ikke to? Det er to, de passer. Han er i gang med at voldtage en eller anden. Nej! Eller måske det er en unge. Ja, Måske spiser den. men vi skal lige finde ud af, hører den ikke mere herover til? Det er lidt den der, lidt rejeagtig. Ja, ej, det er den der nummer Kan du ikke kigge på den der og 21. snakke om? Der står, den har ben, ikke? Ej, en stor en, der er her af den. Okay. Den er også hurtig. Nå,
Da der gennem åer både ledes drænvand og spildevand, er åer meget sårbare, da drænvand og spildevand medfører forurenede stoffer. For at passe på vores åer vedtog Folketinget i 1987 vandmiljøplanen. Den har medført loven om, at landmænds marker mindst skal være 10 meter fra en å, så man på den måde sørger for, at der bliver ledt mindre gødning ud i åerne. Ved Kornerup Å var der ca. 20 meter til nærmeste mark. Det er en mulighed, at dette har bidraget til det gode miljø i åen. I 2011 blev der vedtaget regeringens miljøplan, der skal sikre opgivningen af ca. 10.000 hektar landbrugsjord. Med en kompensation vil landmændene opfordres til at skabe ny natur. Der findes forskellige former for forurening. Organisk stof, plantenæringsstoffer og miljøfremmede stoffer. Organisk stof udledes blandt andet som husspildevand, industrispildevand og spild fra landbrugsproduktion. Det virker som næring til nedbrud af fødekæden, og da det organiske stof er lettere at nedbryde, vil bakterier formere sig og bruge ekstra meget ilt, hvilket bevirker, at dyr, der har behov for meget ilt, må dø eller flygte. Plantenæringsstoffer som fosfat og nitrat udledes af landbrugsproduktionen med udvaskning af marker. Alger vokser hurtigere ved disse stoffer, og det medfører både, at rovfisk har sværere ved at se deres bytte, lyset fra solen har sværere ved at nå bunden af åen, og når algerne synker ned til deres død, har nedbryderne ekstra meget arbejde og altså ekstra højt iltforbrug, hvilket igen kan medføre iltsvind. Miljøfremmede stoffer kommer f.eks. fra sprøjtemidler og industriaffald. Hvis det ikke har en reelt dræbende toksinsk virkning på dyrelivet, nedsættes frugtbarheden. Åens forurening kan måles i BI, biokemisk iltforbrug, hvor man ser på, hvor meget ilt der forbruges i en prøve fra åen over 5 dage. Tak. Nu må I love mig en ting. Jo. I må ikke begynde at græde, fordi jeg går. Er du dus med himlens fugle og skovens grønne træer? Forstår du alle hjerter, der banker?